nej! Det bliver altså spændende, vi skal se på i næste runde. Det bliver smadret spændende. Nej, vil du se, hvad de har stillet til os her? Nej! Du godeste, så skal vi tilbage til barokken. Ved du hvad, vi skal tilbage til barokken, det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Lad os stemme i den. Du godeste, din ægte Heinrich Reinicke. Nej, er det rigtigt? Din ægte Reinicke. Er det rigtigt? Er det det? Nej, nej, nej. Han var jo en af de helt store. Kæmpe store. Næste! Ej, hvor er jeg spændt! Ja, du bliver smadret spændt! Ja. Hej med jer! Og hvad har I to så med? Ja, det er jo sådan set mig, der... Ja, men velkommen til, og du har så taget noget spændende med, som vi skal kigge på. Ja, jeg har taget ham der med. Ja. Ham der? Ja, det er min mand. Din mand, ja. Okay, det er en gammel Svend, hva'? Ja, han er fra 34. Men jeg fandt ham i midten af 50'erne. Aha, og du har haft ham i alle årene, der har ikke været andre? Nej, ikke så vidt jeg ved. Nå ja, der var selvfølgelig den der firmaskovtur i 70'erne. Ja, men ved du hvad, de bliver jo udslidte på et tidspunkt, ja. Ikke? Men han er et virkelig flot eksemplar. Han er faktisk rigtig, rigtig fin, er han. Hvor kan sådan en komme fra? Altså, ved du hvad, umiddelbart vil jeg sige, at der er noget Midtjylland-agtigt over ham, ikke? Må jeg kigge ham i nakken en gang? Ja, selvfølgelig. Tak skal du have. Tøjeksperten, så skal vi til Fyn. Hvad siger du? Jeg er fuldstændig enig. Er vi inde på noget, der er rigtigt? Ja, han kommer fra Bogens. Ja. Men jeg fik ham til et enkebal i Fredericia. Ja, jeg tænkte det nok. Ja, i mange år, der har jeg jo bare haft ham siddende derhjemme i min stol. Men jeg har passet på ham og støvet ham af. Men du har da brugt ham, ikke? Jo, men det var jo dengang, han var ung, ikke? Der kunne han jo alt muligt, men så lod han sig førtidspensionere. Ja, de bliver jo udslidte på et tidspunkt. Jamen, hvad siger I? Hvad siger du selv? Åh, jeg ved det ikke rigtigt. Altså, vi er jo meget nødige skuffede, men der er altså rigtig mange af de her i omløb for tiden. Ja. Altså, han er et virkelig, virkelig flot eksemplar. Men altså, taler vi kroner og ører, så må jeg nok sige nej tak. Jeg siger altså også pænt nej tak. Han kunne selvfølgelig være sjov at stå i butikken, det er jo ikke det, men... Har du overvejet Den Blå Avis? Ja, det har jeg prøvet. Jamen, hvad med en tusse? Tak, men nej tak. 500? Du bliver nok nødt til at tage ham med hjem igen, men det var rigtig hyggeligt at se ham. Hej, hej. Hej. Kom så. Så ringer jeg til nogle af boligprogrammerne. Det kan være, jeg kan få dig bygget om til en kommode.